jeg har jo i dag fortalt lidt om, hvordan vi i Bevæg dig for livet, altså det her samarbejde, vi har mellem DGI og DIF og Trygfonden og Nordea-fonden, har arbejdet med adfærdsdesign i vores organisationer med henblik på at gøre så mange voksne danskere som muligt aktive i og uden for foreningen. Vi kunne se fra starten, da vi etablerede det her partnerskab, at der skulle noget mere til end bare gængse kampagner for at få danskerne op af sofaen. Vi kan faktisk se, at både dengang og nu, vi startede tilbage i 2015, der viser alle undersøgelser, at danskerne de har den nødvendige viden. De vil gerne dyrke motion. De ved, det er sund at dyrke motion. De ved, de burde. De har faktisk også rigtig tit den nødvendige motivation. Eller i hvert fald ambition, kan man sige. Man vil faktisk rigtig gerne afsted. Problemet er bare, at der kan være lidt langt fra tanke til handling. Et af de kodeord, som jeg også fortalte lidt om, da jeg stod på scenen, det var jo at lethed. Det er virkelig det allervigtigste princip, man kan bruge, hvis man gerne vil have folk til at komme fra A til Z, eller til at gå fra intention til handling. Lethed i forhold til at gøre det let at komme op af sofaen. Hvordan er det, vi kan skabe små skridt? Hvordan kan vi gøre de adgangsbarrierer, der er for at komme i gang, så lave som muligt? Men også lethed i forhold til, at man som organisation har nogle værktøjer og nogle processer, som gør, at det er let både som medarbejder, men også som for eksempel forening at hjælpe folk op af stolen. Vi har jo for eksempel udviklet en række værktøjer til at arbejde med adfærdsdesign i Bevæg dig for livet, som gør for eksempel nogle adfærdsprincipkort. Vi har kigget på, hvad er der adfærdsprincipper i verden? Der er mange, men så har vi udvalgt de 31 principper, som vi synes giver mening i vores kontekst. Så det betyder jo, at vi har noget konkret at tage afsæt i, når vi arbejder med adfærdsdesign. Og jeg ved ikke, om nogen af jer kender det her med, at man sidder derhjemme og tænker ved morgenmaden, når jeg kommer hjem i dag, så skal jeg ud og løbe en tur, eller jeg skal ud og gå en tur, eller jeg skal ned og spille tennis med Dennis. Men det sker bare ikke, fordi at når man så kommer hjem, så står sofaen eller stolen lige der, og så kommer man ikke rigtig længere. Vi har jo forsøgt at gøre det så enkelt og let som muligt, og overføre noget, der sådan set er ret abstrakt, og noget, der sådan er meget teoretisk funderet, nemlig adfærdsdesign, til noget, der er helt lavpraktisk. Og vi har udviklet en model eller en proces for det, hvor man simpelthen gennemgår nogle forskellige steps. Det handler om, at du starter med at definere, hvad er det for en målgruppe, jeg gerne vil have til at gøre noget. Der plejer vi tit at personificere det, så er det lidt nemmere. Så kan man sige, at i virkeligheden så vil vi gerne have flere kvinder i gang med at dyrke en konkret aktivitet. Men så gør vi det let ved at sige, at det er måske Pernille. Pernille hun er 30 år, hun har små børn. Så har vi en målgruppe. Det næste, vi gør, det er at sige, okay, hvad er det, vi gerne vil have Pernille til? Jamen, Pernille, hun skal måske starte med at gå tur 3 gange om ugen. Eller det kan være, at vi gerne vil have, at Pernille skal starte på et fitnesshold nede i den lokale klub. Så har vi et konkret mål for, hvad hun skal, og det er rigtig vigtigt, at det mål, det er en handling, altså et adfærdsmål. Fordi hvis det bliver rigtig abstrakt, så er det rigtig svært at blive konkrete på, hvilke løsninger vi har. Når vi så har defineret, hvem er målgruppen, hvilket adfærdsmål har vi, så går vi ind og kigger på, hvilke barriere har Pernille for at komme i gang med at dyrke motion. Og i al den tid, jeg har arbejdet med adfærdsdesign, der er ikke oplevet nu, at vi når frem til, at der ikke er nogen barriere. Alle folk har barriere for at komme i gang. Så når vi går i gang med det, så skyder vi egentlig bare løs og siger, hvad kunne Pernille have barriere? Så får vi lynhurtigt defineret en hel masse barriere. Og så er det først derefter, vi går i løsningsmode. Og der bruger vi de her adfærdsprincipkort, jeg snakkede om. Vi kigger på, hvad er adfærdsmålet, hvilke barriere har Pernille, og så prøver vi at lave løsninger. Det kan fx være at sige, hvordan kan vi bruge lethed i at få Pernille i gang. Hvis Pernille har en barriere, der hedder, jamen jeg er i dårlig form, sjovt nok, så er det faktisk en barriere, rigtig mange har for at komme i gang. Jamen så er det måske, vi skal huske at fortælle Pernille om det her tilbud, og så husk at sige, du behøver ikke være i god form for at være med på det her hold. Alle, der kommer her, kan starte helt fra nul. Altså, så sådan en helt simple ting, og efterfølgende, når vi har lavet nogle adfærdsløsninger, så prøver vi at gå ind og planlægge planen, kalder vi det netop at sige, okay, hvordan når vi så derhen? Hvis vi gerne vil fortælle Pernille, at hun ikke behøver at være i god form eller komme i noget udstyr, så skal vi måske have lavet et Facebook-opslag. Så bliver vi konkret og siger, hvem laver det Facebook-opslag? Hvornår skal det på? Og hvad skal der stå? Så det er sådan egentlig meget konkret på den proces, vi har lavet. Yes, mangler tid. Det er en meget velkendt barriere. Morten han er travlt med alle mulige ting. Så hvordan er det, han egentlig skal få tid til at komme ned og være med på det her hold? Travlt kalender. Yes, der er også noget med børnene. Jeg vil helt klart anbefale, at man 1. starter med at prioritere ressourcerne til at arbejde med adfærdsdesign. Adfærdsdesign, det er ikke bare sådan noget hokus pokus, så gør vi det. Det kræver både et vedvarende fokus, det kræver, at der er nogen, man kan gå til og få sparring hos. Det kræver, at vi får spredt nogle ringe i vandet, så alle egentlig ved, hvad mener vi, når vi siger adfærdsdesign, og at vi arbejder med det. Så det var den ene del. Den anden del, det vil helt klart være at sige, at vi skal have nogle fælles både værktøjer, men også et fælles sprog for det.
så vi ved, jamen, hvis vi gerne vil ud og hjælpe en forening, så ved jeg lige, hvilke værktøjer eller processer, jeg kan tage med derud, så alle ikke selv skal sidde og opfinde deres dybe tallerken, men vi har en fælles referenceramme for, hvordan vi arbejder med det.